Jamen det gode håndværk, det er, når vi får lov til at bruge den tid, der er nødvendig for at udføre et stykke arbejde, så kunden siger, hold op, det er godt det der. Forskellen for mig, det er, at hvis man ved, at der ligger en hel masse op imellem det der, det kan godt være, at man ikke kan se det, men bare det at ved, at der ligger sådan en hel masse møg op imellem to lofter, men at man ved, at man har lavet det rigtigt, ikke? Selv man ikke kan se det, så er det sjovt at vide det, at det er i orden. Og det er vores fornemmeste job, det er hele tiden at prøve at få lov til at lave det så godt som muligt. Altså jeg kan sige, når jeg for eksempel tegner hus, ikke, så gælder det om, at jeg kender familien. Altså vi skal ikke kun sætte det og snakke om skyggelæster og køkkener, men vi skal også prøve at snakke om børnene eller deres fritidsinteresser og alt muligt, fordi så lige pludselig kommer vi ind på nogle andre ting, og så begynder man at... Altså, jeg vil næsten sige, dem vil ikke få sådan en rigtig god følelsesmæssig kontakt, dem skal jeg ikke tegne et ordentligt hus til. Det er altid lige før, ikke?